Ugens største kamp i England, det er helt klart North London Derby mellem Tottenham og Arsenal. Tottenham er i gang med det her meget, meget kompakte program mod de store hold, slog United i en forrygende fodboldkamp, fik så heldigt, vil nogen sige, og det kan vi så, nu skal vi ikke fortsætte diskussionen her mellem en Liverpool-fan. Og en sådan jamen, de spillede jo godt. Det var en rigtig flot hvordan fodboldkamp. Hvordan så, da afgørelsen faldt, ja. Så spillede Tottenham en rigtig, rigtig flot anden halvleg, det var i øvrigt en endnu bedre kamp end mod United. Så de fik det resultat, de skulle, eller i hvert fald point mod Liverpool, og så fik de hudlet sig videre i pokalen mod Newport. Jeg sad og så kampen, der kunne de godt have scoret en 7-8 mål, det blev kun til 2. Men det gav i hvert fald avancement i FA Cup. Og nu er det så mod Arsenal, inden de her vigtige kampe i Champions League mod Juventus i næste uge. Det er meget kompakt program. Men så er man også oppe i gear. Det er det, og kan de komme herfra med 3 point, så bliver Arsenal sat af i det her Champions League-kapløb, og man får selvfølgelig den bedst mulige indgang til Juventus-kampen. Ja, og altså, jeg hælder også mest T-tallet, ja. Altså også på baggrund af deres... Deres to meget divergerende statistikker mod hjemme og ude mod topholdet. Arsenal har jo ikke vundet de seneste de har ikke vundet en eneste af deres seneste 10 udkampe mod de andre top 6 hold. I det hele taget har det været dårligt på udebane i den her sæson. Ja, det har de så også. Nu har de så fået noget nyt blod tilført, men altså de kan jo dårligt være så sammentømret som Tottenhams mandskab trods alt er på nuværende tidspunkt, og de så stærk ud mod Janhaller mod Liverpool i hele kamp mod United. Så men det ettallet det spiller jeg i et andet forum. Så her har jeg kigget på noget helt andet. Ikke Kane scoring. Men Kane kort, han giver også 4,5 til at få en ostemad. Hvem er den eneste Tottenham-spiller, der i de seneste 2 kampe mod Arsenal har fået kort? Når du spørger på den måde, så har jeg lyst til at sige Kane. Det er Harry Kane. Han har fået 4 gule kort i den her sæson. I kampene mod Chelsea, mod Arsenal, mod Manchester City. De store kampe. Nu kommer Arsenal. Og det er en rimelig vigtig kamp. Advarsel til Kane. Er det 4,5. Jeg sidder og kigger på en kombination af Kane og Tottenham-sejr, en såkaldt wincast. Ja. Den er oppe i 2,75. Han har lavet 6 mål i seneste opgør mod Arsenal. Det har han. 6 mål i seneste 6 mod Arsenal. Så jo altså mod Liverpool, selvom han brænder strafspark, så får man lov at sparke igen. Der sad jeg der og sagde, okay, nu bliver det Eriksen, der sparker, eller en af de andre. Nej, den tager jeg igen, og så det er Harry. Han er første valg på den der. Men i det tal, som er oppe i, om man vil, 2,05 på en hjemmesejr, det synes jeg også er velbetalt. Så jeg hopper altså bare, jeg går sådan bare på et tal, så jeg synes ikke, hvem der scorer Tottenhams mål. Så jeg tror på Tottenham. Og du tror på, at Kane har fået reddet ostemad til sig, om det så er ved at filme sig til et straffespark, eller han brokker sig, eller sparker en ned bagfra. Det må vi se, hvordan det går. Det er i hvert fald en stor kamp, tidlig kamp lørdag eftermiddag fra det engelske, når Tottenham altså møder Arsenal.